jeg sige noget? Ja. Velkommen til Michaels kokkeprogram, hvor vi laver mad. At the sausage and cook until pink has faded. Velkommen til køkkenprogrammet. Det er fremragende. Her har vi en gryde, hvor der er 2 store løg i, som jeg har hakket. Jeg vil gerne vise mine gode hakkeskills, men det gjorde jeg ikke. Okay. Nu er det masser af olivenolje i. Altså vi alle sammen ved, så er det vigtigste i køkken. Træslev. Ja, det er rigtigt. Nej, så skal jeg sætte den her pølse. Jeg har sådan her pølse her. Jeg skal lige have lidt pølse herfra. Jeg vil gerne sige, at jeg er rene hænder. Nå, jeg sætter det her komfur. Nå, det er vigtigt med god køkkenhøring, så jeg vasker lige med mine fingre. Men det føles som, vi fik en mulighed til det sidste. Nej, jeg brugte den. Åh, det er godt. Du skal også have strike and rød til chicken. Der er en, der har fået induktionskomfur, og det gik jo utroligt hurtigt. Det går ekstremt hurtigt på sådan en induktionskomfur. Jeg vil anbefale alle mine følgere på YouTube at få et induktionskomfur. Den sponsorerede content. Bortset fra, hvis du selv fucking fransk med fucking muligt på et induktionskomfur. Sponsoreret induktionskomfur. Det kunne være noget salt i. Ja. Det kan være for at trække glæden ud af løgnen. Au. Hvilket jeg jo også gjorde lige inden I kom. Så sorterer jeg dem. Ikke sorterer som i at lægge dem i en bestemt rækkefølge eller system. Men sauterer til de bliver klare. Og bagefter hjerner er det der ordentligt lukker, man pølse i. Er det i gang med programmet nu? Velkommen til programmet. I dag, eller lige nu i køkkenet, har vi besøg af producer her på programmet. Vi har smagt på maden, og den smager godt. Du kan lige filme maden. Nå, sandt. Så kan vi lige fortælle, hvordan han med til at lave mad altid. Det ligner fucking diarré lige nu. Men det smager faktisk rigtig godt. Og lige nu, ikke? Prøv lige at se det der fucking shit der, ikke? Den der pølle der, ikke? Ja, du skal lige dryppe på bordet for helvede. Hvad hedder det? Der er kun 3 fucking ingredienser det her. Der er pølle, der er løg, der er fucking bouillon og hvidvin. Så der er faktisk 4 ingredienser i. Og vand. Og salt og peber, det er svin. Fat det.